Hej og rigtig hjertelig velkommen til Skioptimisternes nye hjemmeside. Jeg har glædet mig utrolig meget til, at vi skulle gå i luften, og det gjorde vi så i mandags den 10. 2012 kl. 12.08. I er først blevet bekendt med hjemmesiden i den mail, I lige har modtaget, og det er fordi en uploadet hjemmeside altid har nogle tilretninger, man gerne vil lave, inden man ønsker andre skal se resultatet. Jeg har valgt at vise den video ved åbning af hjemmesiden. Det er dels for at byde pænt velkommen, men også for en kort præsentation af hjemmesiden. Efter uge 7 vil præsentationsvideoen blive lagt under et faneblad heroppe til venstre, således at nye medlemmer blot får besked om, der ligger en video, hvis de har lyst til at kigge på den. Vigtigst er, at tilmeldingen i år foregår via hjemmesiden her. Det er essentielt for jer at vide, at alle vores følsomme oplysninger som jeres navne, dokumenter til generalforsamlingen, de billeder, der måtte være uploadet, og ligeledes tilmeldingen, vil ligge bag et login. Jeres brugernavn og adgangskode står i den mail, som I lige har fået. Alt, hvad man åbner inde på hjemmesiden, åbner i et nyt vindue, og man kan kun lukke det ved at trykke på det røde kryds. Det er blot for at ensrette processen, så det bliver nemmere for alle. Det vil sige, hvis man f.eks. har åbnet Aldis aktuelle tilbudsavis og ønsker at lukke den, skal man blot trykke på det røde kryds, så undgår man at lukke hjemmesiden bagved, som jo i det her tilfælde er vores egen hjemmeside. Når I har logget ind under dokumenter, har I adgang til alle papirer. Jeg vil gerne bede jer om at printe det ud, vi skal bruge til generalforsamlingen. Det værer så alt fra forside til notater. Det er 7 papirer i alt. Jeg har gjort det nemt at udskrive papirerne, i og med at man bare skal køre musemarkøren ind i arket. Så står der klik for at udskrive, og det gør man så. Nemmere kan det ikke være. Alle billederne på hjemmesiden kan forstørres, bortset fra et par enkelte, og det er blot ved at klikke på dem. Så vil jeg slutte af herfra med et par stemningsbilleder fra Harzen, og så er der vist bare tilbage at sige velkommen, god fornøjelse, og jeg håber inderligt, at vi alle sammen ses i Harzen i uge 7.